Side 18, opgave 5. Der står i opgaven: Arven til hele tiere og læg sammen i hovedet. Kontroller med lommeregner. Når de siger hele tiere, mener de alle tal, som er med i titabellen. Du skal altså runde op eller ned til det nærmeste tal fra titabellen. For eksempel bliver 17,85 til 20, fordi de to tal i titabellen, som er mellem 17,85, er 10 og 20, og 17,85 er tættest på 20.